Velkommen til Shop for Lifes træningsprogram. Det her træningsprogram, som vi skal vise dig, er et træningsprogram, som er super effektivt og som kan udføres på 20 minutter. Det kræver intet udstyr, og du kan lave det derhjemme, og du kan lave det typisk 2 til 3 gange om ugen. Om lidt så viser vi de enkelte øvelser hver for sig. Der er 4 øvelser i alt, og derefter så viser, hvordan de skal laves i en form for cirkeltræning. Alt i alt kræver det ikke mere end 20 minutter af din tid. Velkommen tilbage til øvelserne. Vi skal nu gennemgå øvelse nummer 1 af de 4 øvelser. Den første øvelse er en knæbøjning, og den ser ud som følger. Det, som er de vigtige ting, når man udfører den her øvelse, det er, at man har vægten på hele foden, at knæene går ud over tæerne, og at man holder ryggen rank. Husk, at så længe man laver styrketræning, er det en vigtig ting at have enten bare fødder eller flade sko. Øvelse nummer 2 er et udfaldsskridt, og den ser ud som følger. Det, som er det vigtige ved den her øvelse, det er igen, at man har kontakt med hele foden på den forreste fod, samtidig med, at underbenet er vertikalt på underlaget, og at man holder ryggen rank hele tiden. Forsøg at undgå, at overkroppen enten vælter frem eller tilbage. Så skal vi have gang i øvelse nummer 3. Øvelse nummer 3 er en gammel kending. Det er en armbøjning eller en armstrækning, som det reelt hedder. Det er en øvelse, som træner både ryg og mave, samtidig med, at den er aktiv på bagsiden af armen og brystmuskulaturen. Øvelsen ser ud som følger. Det, der er vigtigt, det er at holde ryggen rank hele vejen igennem og sørge for, at man holder skuldrene lave, når man udfører det her. Det, man også kan vælge at gøre, hvis man er stærkere, det er at udføre øvelsen direkte fra gulvet af. Så skal vi have gang i øvelse nummer 4. Og øvelse nummer 4 er et bækkenløft, men det er udført på et ben. Derved rammer man både bagsiden af kroppen, men man skal også samtidig styre sin ryg imod rotationskræfterne. Rigtig god øvelse. Den ser ud som følger. Husk her igen at holde hele foden i gulvet. Pres armene aktivt ned mod underlaget og søg at løfte underkroppen så højt op, så der ender med at være en lige linje fra knæ til armhule. Sørg for at holde bækkenet her i vater. Nu har Thomas vist dig de enkelte øvelser og hvordan du udfører dem. Nu vil Thomas vise, hvordan de udføres i sekvens, det vil sige i cirkeltræning. Hver enkelt øvelse tager du 10 gentagelser af og går direkte over til den næste. Når du er færdig med alle 4 øvelser, så holder du cirka 1 minuts pause, og så starter du forfra. Alt i alt kører du det i 20 minutter, og så er du færdig.
Nu har du set, hvordan alle øvelserne og cirkeltræning skal udføres. Det her program vil give dig rigtig meget styrke, vil give dig noget udholdenhed, og så faktisk også en smule kondition, fordi det er udført som cirkeltræning. Det er vigtigt, at du altid lytter til dig selv. Bliver det for hårdt, så hold en længere pause. Ellers rigtig god fornøjelse.